Ja, Mikkel, nederlag til Hillerød her på 0-2. Hvordan ser du kampen derinde i dag? Jamen, vi får en hård start. Kom bagud efter 1 minut, tror jeg, der går. Og, jeg synes egentlig, at vi rejser os godt efter det. Kommer godt med igen. Kommer med en masse energi. Kommer med det, vi gerne vil. Vi mangler måske lige den sidste skarphed i forhold til at blive rigtig farlige. Men vi bringer alt det, vi skal. Så er det klart, at vi kommer ind til anden halvleg, og ja, vi kommer ikke med den samme energi, som vi gjorde i første halvleg, og ja, så føler jeg egentlig, at de får et straffe mere, og så er den egentlig lidt lukket. Så mister vi lidt troen på det, men jeg synes, det er lidt ærgerligt, fordi nu har vi haft en god periode, og har fået en masse point og har gjort det godt og spiller godt. Jeg synes egentlig også, at vi spiller godt i perioder i dag, men mangler lidt i begge ender i felterne, så det er super ærgerligt. Ja, spillemæssigt ser det jo fint ud ude på banen. Hvad er det, der mangler i felterne? Er det kynisme, eller er det simpelthen lidt held? Jamen altså, Kim han sagde jo meget, at man skal opsøge det held der, og jeg føler lidt, at der måske mangler den sidste skarphed, den sidste timing i det. Man kan sige, at Hillerød vil jo også gerne have, at vi slår en masse indlæg, fordi de er bomstærke og står med mange ind centralt. Og der mangler vi bare den sidste timing, før at den lige går ind og går vores vej. Olli har en efter en dødbold, som rammer Børs i ryggen, og man kan sige, scorer vi der, så står den 1-1, og så er vi fuldstændig med igen. Så ja, det er jo det, man står lidt med sådan en tom følelse efter egentlig har spillet okay, men ikke har fået noget med. Så super ærgerligt. Ja, lige en kommentar til din egen præstation, Mikkel. Du har været syg i 3 dage op til kampen her, og blev alligevel man of the match. Knyt lige en kommentar til din egen præstation. Jamen, det ved jeg ikke. Altså, jeg prøver egentlig bare at gøre det, der er bedst for holdet, og jeg prøver at give alt, hvad jeg har. Og så er det klart, at når man så får en man of the match, det er jeg glad for. Men jeg vil hellere have haft 3 point. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Jeg er frustreret over, at vi ikke vinder. Jeg er bare glad for, at jeg kan hjælpe holdet. Det ved jeg ikke om. Altså, jeg vil jo hellere have haft de 3 point, men ja, sådan er det nogle gange. Ja. Tak for det her, Mikkel.